Jamen, hej Bjarke. Vi skal jo lave lidt matematik og lave nogle opgaver og snakke lidt eksponentiel udvikling, så det bliver jo vildt hyggeligt. Men lad os starte med den her første opgave, du har givet til os omkring udgifterne til lobbyarbejde i den amerikanske kongres i perioden 1999 til 2009. Og for at lave en eksponentiel udvikling over de her tal, så skal vi altså taste de her data ind i vores regneark. Og det gør vi altså ved, jeg har været lidt tv-kok, det kan være ærligt at sige, og jeg har allerede gjort tallene klar, så når jeg skriver over her, så kommer alle årene frem som 0, som beskriver 99, og 2009, som beskriver 10, og så årene imellem. Udgifterne, dem skriver jeg altså her, og så kommer de frem her, rigtig fint legnet op. For at lave en eksponentiel udvikling over de her tal, så går jeg altså op i værktøjer. Jeg går ind i statistik, jeg går ind i statistiske beregninger, og jeg går ind på eksponentiel regression. Og for at finde ud af, hvad det er for nogle tal, jeg vil have i min x-akse, så skriver jeg altså årene, for det vil jeg gerne have årene ind i min x-akse. Jeg skriver udgifter på min y-akse. Og så skriver jeg kolon D, fordi jeg godt vil have de her tal til at stå i kolon D. Og så trykker jeg simpelthen bare UK. Bum! Så kommer der en masse fine tal frem her. Og så kan vi altså se her, at A og B, det er byttet lidt om, fordi at det amerikanske TIENS bare er bygget på et amerikansk program, som altså bruger B i stedet for A og A i stedet for B. Så den her ligning hedder den altså Y lige med A gange B i x'en. Men det ser jo rigtig fint ud det her, og det prøver vi altså at sætte ind i en graf for at se, hvordan det ser ud. Og det har jeg gjort klar her. Og først så taster vi vores punkter ind, og det gør vi ved at gå ind i værktøj igen. Så går vi ind i grafindtastning og redigering. Punktplot, og så skriver vi simpelthen bare navnet på de her kolonner, vi tastede ind før. År og udgifter. Bum, så kommer de frem, line op der. Rigtig, rigtig fint. Så skal vi indtaste den her eksponentielle udvikling, vi har lavet før. Og det gør vi også, når vi trykker grafindtastning og redigering. Og så går vi ind i funktioner. På grund af, at TIENS Bias simpelthen har gjort den her eksponentielle funktion klar til os, så vi ikke selv skal taste den ind. Så vi kan altså bare gå ind i en af de her F-funktioner og gøre lidt ned. Og så finder vi altså på 4'erne. Normalt vil man finde på F1, men fordi vi finder på F4, det er fordi jeg har gjort det nogle gange, så den har så gemt det. Men nu prøver vi F4, trykker vi Enter, bum, så kommer den til at ligge der, rigtig fint. Den følger jo tallene, og den udvikler sig positivt, fordi vi altså har nogle positivt gående tal. Og så går vi i gang med den næste opgave, som du have, at vi skulle udregne, hvor udgifterne til det her lobbyarbejde i 2010, ifølge den eksponentielle model. Og det kan vi altså gøre her, ved at gå ind i det her ark her. Og der kan vi altså se, der har jeg altså tastet den her ligning ind. Det har jeg gjort ved at kopiere den ind fra funktionerne herfra. Så har jeg simpelthen bare taget og kopieret den her ligning ind. Og så simpelthen bare banket den ind her. Og som det ser ud nu, så passer det jo fint nok, men vi skal ligesom have udgifterne fra år 2010. Og der skriver vi altså i x, det beskriver hvor mange antal år, så vi kan altså bare skrive 11 her på x'ens plads, og 11 på grund af, at vi ved jo, at 2009, det er beskrevet som 10 her, så 2010 må så beskrevet som 11. Så det er altså det, vi taster ind i x's plads. Og så trykker vi simpelthen bare enter. Bum! Og så kan vi altså se gælden i 2011, eller udgiften i 2011, den vil være på 3,8. Det passer ret fint i forhold til den graf, vi har lavet før. Så har vi lavet den næste opgave her, hvor du gerne vil vide, hvilke år udgifterne vil ramme de her 4 milliarder. Og der kan vi ikke bruge det helt på samme, fordi vi ikke ved årstallet, men vi kender dog resultatet. Så derfor kan vi altså tage den her ligning ind igen. Bum. Og så kan vi altså skrive lige med 4 milliarder. Så kan vi bruge den her solve-funktion, som TIENS Bias har, som simpelthen kan regne x ud for os. Og det gør vi altså ved at pakke vores ligning ind i parenteser. Så skriver vi solve foran. Solve betyder lys på engelsk, så det giver jo ret god mening. Så kan vi skrive x, som altså fortæller os computeren, at det er x, vi skal regne ud. Og så trykker vi simpelthen bare enter. Bum. Så får vi altså vide, at i 11,5, så vil vi ramme de her 4 milliarder 11, som vi igen beskrev i 2010. Og halv, det må så være i midten af 2010, så får vi altså den her gæld på de her cirka 4 milliarder, altså i midten af 2010. Ja, og så er vi altså kommet til den her tænkeopgave, og der har du skrevet, at den faktiske årlige udgift, den var 2,6 milliarder i 2010. Så hvor meget vi kan stole på den her eksponentielle model.
Jamen altså, vi kan jo stole så langt på den, som så længe vi ved, at det er en matematisk billede, den giver, og ikke noget reelt billede. For den her eksponentielle funktion, det giver jo kun svar på, at den her udvikling kommer til at ske, som i det her tilfælde, altså den her positive udvikling. Men den tager jo ikke hensyn til nogle andre faktorer, som for eksempel de her år med lave udgifter. Så man kan altså stole på den, så længe du ved, at det er et matematisk billede, og ikke et realistisk billede. Og så kan du så bruge den til at hjælpe dig med at udregne, hvad der kan komme til at ske. Det er altså det, du kan bruge en eksponentiel funktion til. Så ja, jamen det tror jeg var det, jeg gerne vil snakke med dig om, Bjarke. Men vi ses jo snart, så hej hej.